Så er det ud at køre. Smæk røven i sædet. Yo, hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Oldschool roadtrip på det digitale kontor. Band på 365, giver den gas for en Harley, der brummer. Det er den kørende palads, drenge røgboksen krop 42 plus, Batman, han er chefen. Det her er handtus, en garage med stil. Med humor og med biler, vi chiller på YouTube. På vejen stabil, der flasher tattoos og hestekræfter dagligt. Smæk røven i sædet, hvis du vil se noget farverigt. Ui, al alle vejen, så godt kørende man kan blive. Det er Batman på kanalen, jo det her er hans liv. Godmorgen. Så er jeg sgu blevet hævet ud af fjerne af Mikkel, som sidder lige her og ser fresh ud. Vi skal på Nisseringen i dag, og jeg har tænkt mig at filme Mikkel på arbejde, Bigfoot Productions. Men ellers så skal vi ud og se Sofie køre DM i rally. Og hvis jeg er heldig, så kan jeg også lige næste interview af Sofie samtidig, og lige få lidt speks på hendes bil og noget. Nu vil vi lige lade i rallyhjørnet, så vi dribler sgu mod Nisseringen. Ankommet til Nisseringen, mens Mikkel lige er i gang med at hive alt sit gear ud af bilen, så den ligger hernede bagved, kan I se, der kører de, for dem der ikke har været her før. Så skal vi ned og filme, hvad der sker. Det bliver så spændende. Den her. Der er kraftigt med læsset op, mand. Jeg har taget mit eget pakkeæsel med i dag, det hedder Mikkel. Det er helt vildt vanvittigt, det her er meget vildt. Så er det godt, du er på video også, samtidig som du kommer med på YouTube. Ej, hvor er det fedt. Ingen stress. Røde op. Hvad giver det? Hvad giver det? Gratis mad? Fri forklaring, overnatning og happy ending. Simpelthen. Så vil jeg godt lige, inden det med happy ending, så vil jeg godt lige høre med hvem. Fordi det kan godt være, at jeg skal have en anden farve armbånd. Frit valg af dem, der vejer over 120 kilo. Ja. Prøv lige ved lidt. Prøv at se her. Giv mig dem her. Så afler jeg dem tilbage nu. Fanden, skal vi også op og hoppe? Sådan. Ej, det, prøv at se Mikkel, prøv at se hvor tynd jeg er. Se, jeg kunne godt komme igennem. Der er en gammel Volvo. Det er for satan, da. Nu er vi ikke længere. Nej, nu, så slipper du, hører jeg ikke fra dig resten af dagen. Fedt. Det kan vi lide. Tak. Der siger jeg, at vi skal gøre, du har ikke lykke at gøre noget. Ja, vi kan bare køre til. Hej. Hej. Hallo. Nice. Hej. Så lidt sådan noget. Det er den, der måler altid. Okay. Hvor længe har du kørt rally? Jeg har kørt rallycross i et år. Jeg startede sidste år. Ja. Og så har jeg kørt crosskart, siden jeg var 11. Så jeg har kørt motorsport i en 10 år efterhånden. Ja, så du har altid været bit af en gal motor? Jamen, det er jo tredje generation af min familie, der kører motorsport. Det startede med min farmor og farfar for mange år siden, og så startede min far med at køre, og min mor har også kørt, og min bror har kørt, og nu er jeg så den eneste, der kører nu. Resten har trukket sig tilbage. Hvad? For helvede! Jeg har sgu da sat den forkerte transponder i. Jo, det der, det er min. Det tager mig helt sikkert med på video, det der. Nej! Hvad er fremtidsplanerne så? Skal du op i nogle højere klasser, eller skal du lige køre her i nogle år? Eller? Altså, vi har snakket om, at hvis ikke vi kan få det til at køre ordentligt med det her vægtdefekt og sådan noget, så skal jeg op i en større klasse, hvor vi må gøre lidt flere ting med bilerne. Siger det bare. En gammel Volvo 240, den kan tåle om bare. Ja, men hvis jeg kører anden Skoda, så bliver jeg jo afskrevet testamentet. Nå, nej, det forstår jeg da ikke. Er det ikke rigtigt, far? jeg skal høre, er det rigtigt? Skifter man til Volvo, så er jeg afskrevet testamentet. Altså, det er gamle biler, så går den. Ikke nyt. Nej, vi er jo haft en skole, jeg kan også sige. Min far var skolehandler fra 79. Åh, så derfor det ligger lidt i familien. Hvornår startede farfar med at køre folkræs? 89. Siden 89? 89, ja. Så
Men der er jo nogle af dem, der kører her på banen. Der er jo tredje generation, de kører race mod. Okay. Så de har sgu både kørt mod min far, mor, far, far, mor, far og mod mig. Så folk holder ved? Det gør de. Hvad laver den her nu, siger du? Hvad siger du? Hvad laver den her hestekræfter nu? Den laver 142 hest, cirka. Ja, og det er noget med vægten at gøre? Ja, vi kører i en vægt-effekt-klasse, så fordi det her det er diesel, så skal den veje 8 kilo per hest. Okay. Så det vil sige, venner, jo flere hestekræfter den får, det hjælper ikke at bygge 400. Så skal den altså bare veje flere tons, før den må køre, så der er ingen fordel i, der er ingen fordel i at tune bilen for meget her. Der har vi, der er forskel på vægten. Så hvis det er en superbenzin, så skal den veje 7,25. Hvis det er en turbobenzin, så skal den veje 7,5 kilo. Og hvis det er diesel, så skal den veje 8 kilo. Okay. Min far snakkede om, at du måske skulle rulle lidt med, at I skulle eksperimentere lidt mere med motoren. Hvad kan du på? Du får sat ny turbo på i år, kunne forstå? Ja, jeg får sat ny turbo på, fordi vi håber på at få nogle flere omdrejninger. Ja. Problemet, når du kører i en diesel, det er jo, at du løber hurtigt tør for omdrejninger. Altså, ja, den rykker kun på en meget kort interval. Ja, lige præcis. Der vil vi gerne have, at den kunne trække lidt længere, så det er vi begyndt at lege lidt med. Ja. Og skal eksperimentere med for at få det til at fungere optimalt. Så det er vores plan, sådan lige umiddelbart. Mange heste er ikke lige med en god kurve. Altså, der er masser af biler, der kan lave hestekræfter. Men at lave en god kurve er vigtigere for, at bilen får et bedre køreegenskab, og den trækker bedre lige jævnt hele vejen. Så en bil med 260 heste kan sagtens køre for en bil med 350 heste, hvis kurven er dårlig. Så det er alt sammen finmekanik, man skal pille lidt ved. Men er selvfølgelig rigtig spændende, hvis man går op i sådan noget. Så er der lidt til nørderne. Kurven på bilen. Det kan vi lide. Den begynder at dykke en lille smule igen. Der vil vi hellere have den flader lidt mere lige ud. I forhold til sidste år, der peakede den rigtig hurtigt, og så dykkede den hurtigt. Ja. Det vi har lavet anderledes ved at sætte en turbo på fra 180 hestes, det er, at den tager en lille smule længere tid at blæse den op. Men når der så er turbotryk på, så trækker den også længere ud. Ja, så en mere jævn kurve vil vi gerne have, ja, så den ikke peaker for hurtigt, og den må gerne trække længere. Ja. Hvad er det for en logo, der sidder her? Det er Scumbag. Det er ham, der laver al styreboks og al tuner. Og ja, jeg laver al styreboks for mig. Så hvis der er nogen, der skal have lavet noget på deres bil, så tag fat i ham. Han er pisse hård til alt med VRG. Skud ud til What a Scumbag. Og så ryger det sgu også af heromme. Yeah. Er det fordi farven er forkert, eller? Ja. Og hvad skal den være heromme? Hvid? Nej, den skal også være gul. Den skal bare være en anden gul. Ja, det er klart. Fordi gul er jo ikke gul mere. Åbenbart ikke. Det skal være en fluorescerende gul. Så kan I se, at der er døren skulle lige blive strippet fra det hele. Der er kun det til at åbne med, resten der er væk. Elruder, det kører du ikke med, kan jeg se? Nej. Det er elektrisk. Ja, plexiglas eller... Ja. Så der er ikke rigtig splinter. Ja. Og så har hun nok Sjællands største bakspejl. Vi satte den her over i til at starte med. Men jeg kan ikke se den der, når jeg kører. Så derfor har vi sat den der i, fordi så kan jeg se lidt bag ved mig, og så har jeg jo sidespejlene til at kunne se det sidste. Okay. Så. Jamen fedt, fordi vi har lige ved at filme en rally video, du kan lade GSI, der er også co-driver med. Ja. Så der sidder med jer ude på sådan siden af, ikke? Og, men det er næsten samme opsætning med knapper og... Du har også et tryk ur i, eller er det AFR? Nej, det er olietryk. Ja, det er olietryk, jeg har. Du har slet ikke noget med ladetryk til turboen? Den har jeg her. Nice. Her kan jeg jo se alt muligt forskelligt. Jeg kan se omdrejninger, og så kan jeg se, hvad hedder det? Vandtemperatur. Hvor meget den lader. Og olietemperatur eller hvad? Ja, olietemperatur kan jeg ikke se. Jeg kan se vandtemperatur, og så kan jeg se olietryk. Ja, olietryk ryger, så er det slut med at køre. Ja. Altså olietemperaturen skal jeg egentlig ikke rigtig bruge, fordi jeg har vandtemperaturen. Hvad har du i af gearboks i den her? Ganske almindelig standard. Okay. Vi må ikke skifte gearkasse. Og så har jeg så bremseregulator. Ja, det er så hvor meget du kan trykke på baghjulet. Ja, og... så der har vi gjort, så den bremser så lidt som muligt bagpå. Så har jeg håndbremse igen. Den er det nemmest til, hvis jeg bare lige holder stille. Ja, hvad er det her? Hydraulisk? Ja, det er hydraulisk håndbremse. Hydraulisk håndbremse og almindelig håndbremse sidder der stadig i bilen. Hvad er det her så? Er det vand? Det er sprinkler. Det er sprinkler, der sidder simpelthen hernede i bunden af bilen. Det er nemmest. Men den er også strippet fuldkommen ned fra alt, hvad der er inde i sådan en bil. Det er den. Hvad vejer sådan en her nu? Den vejer... uden mig i, der vejer den...
lige omkring 1100 kilo. Jamen, du er lidt som en fjer jo, så ja, der, er ikke, der er ikke meget vægt, når du kommer ind. Nej. Det var, hvis jeg satte mig ind i den. Altså, så er den kommet lidt over. Over 1200 kilo. Ja, benzinpumpen, den der sidder bare normalt og tænder, når du drejer nøglen. Ja, den, der er jo så ingen nøgle på. Der er bare tænding. Okay, jeg kunne høre den. Men du kunne høre, der tænder den til. Bare fordi ham der ude kørte med sidst, han havde tænding på benzinpumpen også, han kunne tænde for den. Jamen jeg har den ikke manuelt, men så har vi jo så hovedafbrudderen. Ja, så hvis hovedafbrudderen bliver trukket, så bliver alt strøm undtagen vores regnlygt, den her. Okay. Der sidder en ekstra lygt, fordi hvis nu det regner, eller hvis det er tåget, så kan du altid se. Så alt strøm i hele bilen bliver kuttet ved hovedafbrudderen, undtagen regnlygt. Tak for gennemgangen af bilen. Ja, men velbekomme. It's hammer time. Bilerne er ved at gøre klar til træning, og vi er bare op og hente pressekort, så vi kan komme ud og filme de rigtige steder. Og alle kører med døren åbent, så de skal på banen fra. Vi er ulideligt varmt i de biler derinde, mand. Han er ikke særlig gammel om det her. Nej, det er han sgu. Og hvis man er i tvivl om, det er tordenvejr, så kan jeg sige, at det er det ikke, fordi solen skinner, men det er bare buller på motorer. Mikkel har været på banen i 30 sekunder allerede, det er i ret til første gang. Banen lige har lidt vand, den så tørstig ud. Det er sådan ikke støver så meget. De skal kunne se, hvad de laver på banen, når de kører så hurtigt. Så var close. Den Peugeot der. Styrtøjet. Ja. Så står hjulet nok lidt dårligt op på den anden side. Den skal bare have det klassiske Ford Repair Kit. Det er en håndgranat. Så luk døren, så går man bare. Så han henter bare en ny ham der, det kan jeg høre. Der er ikke så meget pjat. Han henter en ny. Har tre mere med, han kan tage. Og så skal vi til at filme første heat. Og vi er som sædvanligt lige 3 minutter for sent på den. Så tempo. Mikkel, og der har fået mundkur på, fordi der er så meget støv her. Så, men vi går i tårnet nu og filmer lidt opfra. Vi regner med den rækkefølge, som de kører ned på Miljakke og publikum derude. Hvad hedder det? Men jeg skal selvfølgelig forsøge at
Vi er under starterens kommando. Fortsat her på Nisseringen. Det er hit A2. Og farvel, siger Volvo med det samme. Hvad er det på mit kamera? Er det en sten, der ramte? Nu er det i hvert fald flækket linsen. Hvad fanden er det for noget pis? Se, vi offrer jo ingen på at filme sådan noget her. Jeg håber ikke, at der kommer noget på den her i dag. Det er 20 bananer, der sidder lige her. Ja. Så ingen stenslag i den linse, men jeg har fået et i mit kamera, kan jeg se. Dumme svin! Og jeg kunne bare se den sky komme. Sådan er det, når de lige sætter en hilsen til dem, der sidder og filmer. Der fik vi lige en kaskade af grus og sten. Du kan bare se, den der sky, den kommer, mand. Fy for en skifuld. Nå. Mikkel har jo lært det, han skal have mundbind på. Nu kommer han igen. Ah, damn! Der fik ordsproget Eat My Dust lige en ny betydning, for det skal jeg sabel over for. Jamen, man prøver det før. De har både mundbind og solbriller på. En aksel, der er blevet taget på den, så der var i hvert fald ingen grund til at forsøge at køre videre i den rigtig flotte flotbyggede Peugeot, han kører rundt i her. En, der er travlt. Det der, det er nice. Ja, det er ret vildt. Så har de hele mekanikerværkstedet ind i bussen, ikke? Ja. Tænk, hvor det koster sådan en buskørende. Jeg tror faktisk, det jeg mener, når du bygger den om sådan der, ligesom har en karse ved at gøre, så koster den faktisk ikke særlig meget. Så er det faktisk ikke særlig dyr. Det, der sker nu, det er, at vi monterer et GoPro i Sofies Rally Vogn. Så får vi lige en runde med på banen. Ja, det er skålsæder jo. Åndssvagt. Det er pissefedt. Du kan tage det. Ja.
fint. Jeg kørte i hvert fald fra to af dem, som var hurtigere end mig. Så er det ud at køre. Smæk røven i sædet. Yo, hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Old school roadtrip på det digitale kontor. Band på 365, giver den gas for en Harley, der brummer. Det er den kørende palads, drenge røgboksen krop 42 plus, Batman, han er chefen. Det her er hans hus, en garage med stil. Med humor og med biler, vi chiller på YouTube. På vejen stabiler, flash og tattoos. Og hestekræfter dagligt, smæk røven i sad. Hvis du vil se noget farverigt, ud i landevejen, så godt kørende man kan blive. Det er Batman på kanalen, jo det her er hans liv.